Hvor har du sat dit aftryk den seneste uge? Hvem har du særligt vist dit nærvær overfor? Du er ikke uundværlig, men du er nødvendig. Har du tænkt over det? Jeg kan genkende mig meget klart følelsen af at være teenager, at være i teenklub, at blive mødt af ledere, der ville se mig, der ville være sammen med mig. Mødte ledere, som tog mig i hånden, fulgte mig med til Å-festival, tog mig i hånden og fulgte mig ned ad den vej, som jeg også er på i dag. Jeg kan genkalde mig mange ting. Jeg kan ikke genkalde mig perfekte bibeltimer, perfekte oplevelser alle mulige steder, men jeg kan genkalde mig et nærvær, der var helt tydeligt. Nogen, der ville mig. Det har vores børn og juniorer og teenager også brug for i dag. De har brug for mennesker, der vil tage dem i hånden, vil være nærværende. De har brug for spejlbilleder. De har ikke brug for perfekte ledere, men de har brug for dig. Ikke fordi du kan holde den perfekte bibeltime, eller fordi du er den bedste i sportshallen, men fordi du er dig, og du kan være nærværende. Du er nødvendig.